Hej alle sammen, velkommen tilbage til en ny video. Som I kan se, jeg sidder herinde på Freakyville. Ja, heroppe. Og vi skal til at spille noget Prison. I kan også skrive i beskrivelsen, hvad I vil have, jeg skal spille inde på, hvad for nogle forskellige servers. Måske noget inde på Freakyville herinde. Som I kan se, der er Faction, Towny, Prison, Skyblock, Creative, Kid PvP og Friheden, eller Jimenez OP Prison. Ja. Men som jeg har sagt, I kan bare skrive det, hvad jeg skal spille i chatten, eller nede i beskrivelsen. Der kommer også til at være link nede i beskrivelsen til server IP, ellers. Ja, det gør der. Men vi sidder i hvert fald sammen med Carol, en der hedder Delpix. Hans YouTube-kanal. Delpix, der kommer også. Nej, Carol, jeg kan gerne sige noget. Jeg kommer også til at være link i beskrivelsen til hans kanal. Yes. Jeg synes, vi skal spille lidt Prison i dag. Yes. Let's join. Så jeg skal gøre lige sådan her. Jeg tror, jeg har en god idé i dag. Der skal vi bare ud og flække nogle dårlige personer til PvP. Og hvad fuck sker der for min FPS lige nu? Oh my god, min FPS er skrald lige nu. Ja, men lad os komme videre. Jeg tror, vi flækker ham her med hånden. What the fuck, det er skralakka, det er skralakka, det er skralakka, det er skralakka. Flækker lige ham her Ralle her, fordi han er ret skraldet til PvP. Og som I sikkert ikke vidste, at jeg kan godt lide... jeg kan godt lide at pille lidt ved folk. Det lyder lidt forkert. Ja, men til dem, der ikke vidste, så kan jeg godt lide at pille lidt ved folk. I kan sikkert godt lide, at jeg piller lidt ved folk. Håber jeg. Jeg skal lige hen og pille ved nogen herinde. Pille ved Maja! Jeg kan jo lige pille ved Maja. Det er Maja. Fuck, hun havde en open up back, man. Hacker. Yeah. Der er en lille prut der. Tror jeg i hvert fald. Åbner vi lige en lille prolette. Og lige en lille prolette. Fint nok, vi vandt. 350, det er okay. Look at this. Jeg tror i næste video, så tror jeg spiller lidt single player. For satan, jeg bliver smadret nu. Løb for helvede. Og så løber vi igen. Jeg er i B. Jeg er i B. Carol, min ven her, eller Delpix, han er i B. Og hvad fuck sker der? Jeg er lige til at kende OP og kende konge, og nu har han masser af. Så der gælder det faktisk bare om at se, hvis man kan overleve. Okay. Ja. Men som I kan se, jeg har en okay celle her nede i sø. Ja. Men jeg tror i hvert fald bare, at jeg ikke også nær lige kilder mig selv. Jeg kan lige kilde mig selv. Skulle lige træste suicide. Like that. Sådan der. Går vi lige herind, og så trykker vi lidt ud i offentligheden. Som I kan se, ja. Ham der, Lucky der. Han skal lige smadres lidt. Men ja. Jeg tror i hvert fald, vi skal tage rundt af fra den her video. Fordi jeg håber, I kunne lide videoen. Så I må gerne smide et like. Husk at subscribe. Og så vi ses. I må gerne subscribe. Se.